Og så kan det være, at man tror, der var nogen, der fik nogen på hatten. Ja. Nå, men så får jeg en bøde. Det var de simpelthen nødt til det, fordi de vidste jo det der, lige snart de kørte i land, ikke? Så skal vi komme lige så hurtigt ned. Lige så hurtigt ned i hver farve fra. De kommer også i I øjeblikket der kører i noget, som jeg er mørkblå, ikke? Nej, nej. Den, der jeg ikke fik med den der. Maja, giv ham lige en brik. Ja, en brik. Er den, han mangler? Jeg kunne bare fise hjem, du. Gør det. Ja, hun skulle da. Der er der ikke noget, der sker der ikke noget. Hun vil sgu da godt have Trine. Ja, så Trine kommer tilbage. Hvor hun skal være ude, ikke? Det har Birke bestemt. Hvad er for en, I synger? I synger to forskellige? Nej, vi synger den her, ikke? Vi tager den Vi her. ikke holde op og bare komme i gang for fanden. Hvad melodi gør den på? På loftet sidder Nisse med sin julegrød, og Rudolfs næse er så rød. Et barn er født i Bethlehem i krybben lagt, og julegud velsignet har bragt. Men julen har så mange engle lyde, og en rose så jeg skyde. Så derfor nu vi alle os vil fryde, for det kommer nu til julefest. Men nissefar Han er en lille hissig prop, og højt fra træets grønne top. han synger Søren Banjemus og glade jul, i den hvor engle maler ned i skjul. Men julen den kan også vare længe, og det vil sige, altså måske. For så er juletræet bare duske, og den grønne glans er blevet gul. Men nissefar han truer med sin store ske, i skjul står urt og busk i sne. og jeg vil have mit julemand i ro og fred. Den kære gamle julemand blev vred, men Peter har den grænsat her med trummen, som kan sige bummedumme. Og dejlig er den himmel blå, ja dejlig det er jorden, når vi får begyndt på juletræet Med svin, men Anna hun har ingen ro, garnet strammer garnet, kvæler barnet, ja sikke vold og trængsel og alarm. Hvad er det for en, det ved du ikke? Det står bedre. Så jeg var nemlig lige ved at købe den nede i... Jeg var lige ved at købe den nede i byen i morges. Nå ja, jeg skulle godt Sammen komme. med Farmor, det lyder ulovligt. Grete, prøv at se, der er en strop bag i, den kan hænge op. Ja. Du kan godt starte, der er kompakt til dig. Prøv lige til. Ja, se Anja der. Så synger jeg så julefest. Ja, der Grete. Jeg har haft set, der ligger en kar. Jørgen, gå ud og finde en plastik. Ja, det gør jeg. Der er der også nogen der. Ja, jeg har sagt til dig, hva'? Selv. Hvad sker der derovre? Den har jeg skrevet på. Hvor meget? Mig, hvad er I om? Må I passe det, hvad du skal være til? Det er til dig. Ja. Juleaften. Jeg skal nok se juleaften. Jeg skal nok se juleaften. Du kan godt lukke den dør. Nej. Nej, hun er løs væk. Hvad var det? Det er mors. Anja, det er dit. Anja, det er dit. Jeg skal være det hurtigere. Den kunne godt sætte sig. Men jeg skal ikke stå. Det er også sådan, det Hvad? Ja. Mange tak. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Hvad er det? Hej, hej. Jeg må jo hellere sørge. Det er Nettes rejsespil. Ja, rigtig er det. Jeg synes ellers, jeg hører en... Mig, så mor har. Jeg tror godt, jeg kan. Der er en farlig kontakt. Den på
Det er nok til mig. Ja, må jeg lige prøve at se Det er nok til mig. en, vi har pakket ind. Der er ikke noget kort på. Det er da ikke noget, vi har da ikke haft det jul. Er der andre, der har haft chokolade? Nå, de kan ikke se gadenummeret. Ja, det er fra børnene. Jeg har fået noget, og mor har fået det. Se, der er nogen, der er besorget. Mig skal også lege med det. Der er nogen, der er besorget. Anja! Nå ja, men så kan jeg da selv købe den anden. Jo. Nej, Maj, du slår Maja? Jeg tror ikke at købe. Det er sgu morsomt. Nej. Det er morsomt, at jeg skal Skal vi lige engang handle nu kun? Hvad? Jeg er blevet til ved det. Nej, du holder op med at arbejde. Til Maja fra Christina og Jesper. Dem skal du altså passe på, for det kryber altså. Nej, det er en fin dukke. Til Maja fra Anja. Det er bare med, at jeg kan finde ud af, hvad der er vist. Anja fra Oldemor. Anja! Nu har du ikke tid, Anja. Nu må du hjem. Anja, farmor skal lige tage med dig. Hunden. Nå, hunden. Har du papir, du kan med? Hvor lækkert, hva'? Ja, hvad fik du? Ja. Det skal pisse i næbet. Det sagde hun jo. Ja, hun gjorde. Du troede ikke på det. Det ser ud som den passer. Mor, det vil ikke lige tage mig. Det ser ud som om den passer. Du kan bare spole ud og lave kaffe. Anja! Du har pony, ja. Nej, det tror jeg. Maja. Det er til din mor fra Michael og Grete. Hvad er det? Vil du ikke noget tørre? Tukke og Grete. Det er til mig. Er du gået til kaffe og til? Ja, det går da vel. Det er godt nok for ud af, hvad du har fået glip af. Nej, det gider jeg slet ikke. Det kan kurere alt. Jeg lavede mig syg sidste uge, så kom der en kammerat. 4 videofilms, et par snipper og noget som helst. Du er ikke de gamle tørster. Det er det, jeg siger. Nej, for de går tørster. Det gør vi aldrig. Ja. Jo, jeg har også noget chokolade herinde under. Hvad nu? Jeg rotter. Ja. Nå, det er godt det. Det er elektronik. Den er elektronik. Sæt jer herovre ved bordet, så kommer der kaffe nu. Nu kommer nemlig alle de der. Udsendelsesrækken i aften, den er for stor. Sagen, den var så lang. Det sidste, jeg hørte ham ringe, det sagde han da ikke altid. Hvad så? Synes du det? Nej, vi har ikke noget. Ja. Nej. Jeg skal have jeg godt lige noget. Det siger de elsker. Ja, Jeg har tulipaner. fordi det er altså, man er så op i noget. Vi havde her udsving. Men det er jo bare det, jeg ikke forstår. Hvad tænker folk der på, at de kan blive ved og blive ved? Altså, man skal jo lige ordentligt folk til livet. Trods alt befolkningen, så skal Det er en ting, og så er der en anden ting, og det er altså tankestræk for mig en gang, men nu kører jeg min lille forretning, og den kører egentlig rimelig godt. Og jeg sætter tæring efter læring. Det er ligesom om, at de milliarder, vi har alle med i Folketinget, de har ikke rigtig begreb om, at vi skulle rundt og finde. Og så er der nogle ting, godt nok, jeg har været medlem af Konservative Folkeparti mere end det. Og der er jo altså vist ting, fordi der er egentlig, jeg ikke forstår, hvorfor i hele ude i helvede skal vi bruge flere luk dog noget. Nej. Du skal have så meget støtte, og hvad er det i mange år, de får det ene tilskud efter det andet. Nå. Jo, men altså, Det fatter jeg heller ikke. nej, men Hvor er det? det er så mange måneder. Sådan er det jo ikke i dag. Jamen, det kørte jo rundt. Jeg så overtog min bror jo. Ja, for ham var ellers sømand, ikke? Det var min far også, men det kan lige min bedste far.
Så min bror, han blev så op, landmand. Men hvad skete der? IF sagde jo, de skulle sælge de her skide køer, ikke? Og det gjorde han, og han fik penge for dem. Nu sejler han med læsebåd, han er jo matros. Han sejler med læsebåd. Der er næsten en kreatur på ejendom, og der må klare kone. Og så er der dyr. Af dig. Den har jeg da aldrig hørt.